Gruppen består i skrivende stund af en rabbiner og en imam, der sidder og high-fiver. Men politikerne har jo ikke tænkt sig at indføre et forbud, for som Mette siger... Vi gav et løfte i Danmark efter 2. verdenskrig til jøderne om, at Danmark fortsat skal være et land for dem. Jøderne, de danske jøder, jøder i Danmark, de danske jøder, jøderne, de danske jøder, de danske jøder, jøder, rigtig mange jøder, danske og europæiske jøder, jøder. Jeg taler om danske jøder. Hun nævner i denne sammenhæng muslimer præcis 0 gange. Og muslimerne blander sig heller ikke rigtig i debatten. De er mere bare sådan, jamen, I må lige give en heads up, hvis det bliver ulovligt. Så skriver vi det bare på den liste med ting, som vi ikke må. Gå i burka og undlade at give hånd til en borgmester. Og hvad er der obligatorisk svinekød i daginstitutioner, siger du? Og man forstår jo godt, at politikerne er forsigtige, for jøderne taber fuldstændig kalotten, hver gang nogen nævner det her. Formanden for det jødiske samfund, Henrik Goldstein, kalder selv diskussionen om et omskæringsforbud for den største krise for det jødiske samfund i Danmark siden 2. verdenskrig. Det sagde du vist også om Martin Krasniks skilsmisse, ikke? Og må ikke der er nogen, der kan huske terrorangrebet i Krystalgade, der vil være uenige?